her. De kan stå tiden om rekorden. Der er fart på okay. Der er fart på. Ja, forbi Kuldegiveren. Det gør de. De går på vinden nu. Op på vinden. Nej. Der var hurtigt susende ned. Og hurtigt susende ud. Ja tak. Nej tak. Ja tak. Ja. Der er fart på. Okay. Det ser godt ud det her nemlig. Forbi Kuldegiveren. Op over vinden. Ja tak. Ja. Og de klarer den. Okay, I har den, Frank. I har den. Jeg tror på. Ja, over. Ja. Godt klaret, forbi.